Sveriges statsminister, Stefan Löfven, går af, hvis han i spidsen for en ny regering ikke kan få en budgetaftale igennem parlamentet. Det siger han efter et møde med formanden for Riksdagen, talmand Andreas Norlund, tirsdag formiddag. Löfven meddeler, at han er klar til at danne en ny regering uden først at have forhandlet et budget på plads. Men hvis en ny regering med ham i spidsen ikke lander en aftale om budgettet, så går han af. Hvis den regering, som jeg leder, ikke får budgettet igennem, så går jeg af. Det er budskabet, jeg har givet talmanden. Vi er klar til at være konstruktive og finde en løsning, som en majoritet kan acceptere, siger Löfven. Talmand Andreas Norlund holder dagen igennem møder med de forskellige partier. Tirsdag eftermiddag vil han formentlig give besked om, hvilken partileder, som skal forsøge at danne regering. Han holder pressemøde 4:15 efter at have talt med alle partierne. Formålet med snakkene er, at han skal danne sig et overblik over, hvem der har størst sandsynlighed for at have et flertal i Riksdagen, det svenske parlament, bag sig. Den svenske regering med Löfven i spidsen tabte en tillidsafstemning i Riksdagen i sidste uge. Derfor havde Stefan Löfven en frist til mandag til at oplyse, om han ville udskrive nyvalg eller gå af og forsøge at danne et nyt flertal i Riksdagen. Her meddelte han, at han går af. Löfven kan dog beholde sin post som statsminister, hvis talmanden peger på ham til at forsøge at danne regering, og hvis han så kan få et flertal bag sig, mens der pågår forhandlinger om, hvem i Riksdagen der kan samle de nødvendige 175 mandaters opbakning. Parlamentet har 349 medlemmer. Vil den nuværende regering fortsætte som et forretningsministerium? Regeringen, Centerpartiet, Venstrepartiet og en af de to løsgængere i Riksdagen har tilsammen 175 mandater, ifølge Mats Knudsen, indenrigspolitisk kommentator for SVT, den svenske pendant til DR, er det mest sandsynlige, at netop de parter finder sammen, men det kræver, at Löfven finder en løsning på Venstrepartiet og Centerpartiets samarbejdsudfordringer, lyder vurderingen. De to partier har flere uenigheder, når det handler om netop budgettet. Centerpartiet har hidtil afvist at samarbejde om budgettet med Venstrefløjspartiet, Ritzau, TT. Thank you.